Def Podcast præsenterer Vintermørke. Kapitel 19. Budskabet. Gerda Kolværster sad tavst et øjeblik, omgivet af bøger, krystalkuglens lys og lyden fra det tikkende standerur. Udenfor rasede den kolde vinter, og tordenvejret rullede over dem, som ville den understrege alvoren. En uhyggelig erkendelse begyndte at spire i Gerd. Var han ikke netop blevet det, han frygtede og foragtede? Den dunkle magi havde fået taget i ham. Havde han været ved sine fulde fem, ville han straks forlade den galning, der sad over for ham og dette rædsomme hus. Men nu nagede nysgerrigheden i sådan en grad, at han var parat til at ofre alt for den viden, han nu havde inden for rækkevidde. Endda hans liv eller forstand. Igen tog Kolværster ordet. Siden nederlaget ved Cygnusflækken havde Onainapu og Onokil flakket forvildet rundt i universet på jagt efter en måde at overvinde Komaglions vilje. På deres rejser mødte de utallige arter, alle uden sjæl. Men på planeten Avadan mødte de en særlig art, Avai. En art, der havde opnået enorm status og magt over mange solsystemer, men nu var blevet en gammel kultur, der var ved at forfalde af alle. Det var med møde med Avai, Onainapu besluttede at gøre drakonernes kunst efter. Alene og uden støtte måtte den skabe en brugbar alliance, lidt ligesom drakonerne skabte Una og Vajo. Men Onainapu gav ikke Avai en sjæl. På den måde kunne de ikke vende sandheden ryggen, men han manipulerede deres kroppe og lærte dem fremmede teknologier, så de igen blev en magtfuld art. Og i deres kroppe programmerede Onainapu trangen til at søge Habanitten, tage kontrol over dem eller udslette dem. Et undrende blik gled ned over Gerds øjne, og Kolværster stansede sin talestrøm. Du må endelig spørge, hvis der er noget, du ikke forstår, sagde han, mens Gerd gned sine hænder, der var blevet kolde og følelsesløse af at sidde stille. Hvad er Habanitten? Kolværsters øjne glødede i ulmende purpur, og han smilede, så man kunne se hans hvide tænder. Det begreb stammer fra Unas brostamme og betyder den, som lever ved siden af. Det var det, de kaldte deres sjæl. Og det blev begrebet, som Onainapu brugte til at betegne raser med sjæl. Men du spurgte aldrig, hvad der skete med de to raser, Una og Vajo. Gerd rystede på hovedet. Nok vandt de deres kampe mod sandheden, men det kostede dem det dyrebareste, de havde. Deres eksistens. Slaget ved 7 og 9 og slaget ved Cygnusflækken var så brutale og voldsomme, at hverken Una eller Vajo kunne opretholde deres livsbetingelser. Og derfor uddøde de kort efter krigen var overstået. Og her ser du Kromaklions grusomhed, der hverken viser hensyn, medlidenhed eller omsorg. For Kromaklion og dens børn er Habanitten ikke andet end talrige lette ofre, der har tilbragt hele deres eksistens og rettet hele deres udvikling til at tjene deres sag. Og hvad får de til gengæld? Til intetgørelse. Men hvis der ikke var flere Vajo, hvorfor sendte Onainapu så af vej ud for at bekæmpe habanitterne? Igen glødede Kolværsters blik med det purpurskær. Fordi Onainapu vidste, at drakonen Kalrinas ville gøre det igen. Den ville finde en ny planet og danne en ny habanit. Og denne gang ville Onainapu komme den tredje race i forkøbet. Den tredje race? Gentog Gerd for sig selv. Vi er den tredje race. Ikke sandt? Mennesket er den tredje race med sjæl. Kolværster nikkede. Og den fjende, vi skal frygte, er det af vej. Kolværster nikkede igen. I millioner år har de søgt efter ur og mennesket i det uendelige univers. Og det er lykkedes for nylig. Hvad er lykkedes for nylig? Spurgte Gerd og mærkede en dommedagsdyster skælven i kroppen. Af vej har fundet ur. Nu ved de, hvor I bor. Nu er det kun et spørgsmål om tid, før de er. Menneskets ende er nær. Gerd sank en klump, der havde samlet sig i halsen og gjorde det svært for ham at trække vejret. Han betragtede Kolværster med en blanding af fascination og frygt. Den unge mands talende øjne så ud til at forstå den menneskelige forstand, og hans ord strømmede ud som en melodi af visdom og hemmeligheder. Men bag det menneskelige skær fornemmede Gerd en dybere eksistens, noget som strakte sig ud over de almindelige grænser for menneskelig forståelse. Han spekulerede intensivt. Hvem var denne skikkelse, der syntes at være et møde mellem verdener? Hvordan kunne han både være menneske og mere end det?
Det tog tid for Gert at samle mod til at spørge om det, der hvilede tungt på hans tunge. Hvem er Kolvaster? Spurgte han endelig med en stemme, der bar et tydeligt præg af ærefrygt. Jeg var engang et menneske, svarede han, mens hans glødende øjne reflekterede universets uendelige dybder. Et menneske, der lærte at forstå sandheden og valgte sandhedens vej. En vej, som kun de færreste våger at betræde. Og hvorfor kommer du så her? For at fortælle mig alt det. Hvad vil du, jeg skal med den viden? Kolvaster rejste sig og slog ud med hånden. Her gavnen, sig til menneskene, at Skinkelgurk vil se noget i dem. Skinkelgurk vil vise medlidenhed og tilbyde mennesket en vej bort fra den totale udslettelse. Gert løftede hovedet og så op på Kolvaster. Hvorfor? Skinkelgurk er ikke hensynsløs som Kromaglion. Vi tilbyder en vej, så I kan bevare jeres eksistens. Og hvad går det så ud på? Hvad er det for en aftale? Spurgte Gert. Hvad er det for en vej, I vil tilbyde os? Når jeg vej ankommer, så nedlæg jeres våben og tag mod dem med åbne arme. Underkast jer deres imperie og anerkend dem som jeres ledere. Og hvis vi ikke gør det, hvad så? Da vil den tredje race blive knust. Om ikke i selve kampen, så er de tab, de vil lide bagefter. Stilheden sænkede sig på arbejdsværelset. Så standerurets evindelige tikken slog over en skarp konkurrence med snestormen, der slog hissigt mod det gamle hus. Jeg kan ikke svare på hele menneskehedens vegne, sagde Gert. Hvis du engang har været menneske, vil du vide, det er ikke sådan, det fungerer. Kolvaster nikkede. Når Hawaii kommer, vil de tilbyde mennesket overgivelse. Jeg er blot forvarslet, og du er mit vidne. Mennesket bør kende sandheden om Kromaglions krumhed og Skinkelgurks nåde. Skinkelgurk er ikke mørkets rige. Det var lysets rige. Et rige, hvis lys blev stjålet af habanitterne. Gentag ikke deres skæbnesvangre fejl, der kostede dem deres eksistens. Igen blev der stille. Gert sad stadig på skrivebordstolen og stirrede ned i sine egne håndflader, da Kolvaster rakte sin hånd frem mod ham. Kom, det er tid. Gert så op og stirrede underne på ham. Tid? Til hvad? Det er tid til at se Skinkelgurk. Det er jo det, du gerne vil. Ikke sandt? Angsten lå som en tyk tåge over arbejdsværelset, og til trods for, at Gerts forstand skreg advarende til ham, følte han samtidig en dragende kraft, som om hans skæbne allerede havde taget valget for ham. Med et mod, drevet af både frygt og nysgerrighed, rejste Gert sig om og greb om Kolvasters uhyggeligt kolde hånd. Øjeblikket, hvor deres hænder mødtes, føltes som et uendeligt sus af dunkel magi. Kolvaster hævede stemmen, kaldte på mørket fra alle husets kroge og befalede det at indhylde dem. Det var det, som om huset blev levende, og mørket kom og indhyllede arbejdsværelset, som blev det fortæret af natten, og en bølge af intens kulde greb fat i Gerts sjæl.